Hej Roland, det er jeg hedder Oscar, og det er mig, som der spiller Antboy i filmen Antboy. Og jeg vil bare lige fortælle. Hvad skal vi? Vi skal lige være færdige i Antboy. Yep. Ved du, hvem det er? Nej, hvem er Antboy? Antboy, det var det er sådan en gut, der ringede til mig. Uh-huh. Jeg troede, han tog kraftig pis på mig. Okay. Ja, min plan er faktisk at kunne give ham en Olfert. Fucking finde det lille svin. Kom der, mand! Ja, mand! Der er et lille svin! Du bliver sæt med det her! Hvem er det? Det er derfor, han hedder Antboy, fordi han pisser dig op og ned ad ryggen, mand. Hvad? Jeg kan altså kende dig. Fra videoen af. Det er dig, der ringer til mig. Det er mig, der er Roland. Hvor er det med dig, knæ? Nå, hvis du får lov til din mor at komme med på stripbar, så mødes vi endelig, hvis du slutter. Gammel nok til at nominere til en manderolle, så må han også være gammel nok til at drikke med de voksne. Færdig arbejde, du tager med os til fucking Sulerbrugs. Hvad er det? Kom så, tager til Sulerbrugs. Hvad skal der feste? Kæft, man, du blev lidt nervøs. Ja, var du nervøs der? Ja, lige nu skulle det nogle bøller, mand. Vi ses, Frank. Hej! Crazy. Skal vi lave noget til?